det med at ride i det. Det med pisken der. Ja. Rækken, lige kom forfra. Kom alligevel. Han tænker slet ikke frem der. Så skal vi ikke flytte os hver gang ud af det der spor. Super godt. Super godt op, og super der. Godt, man god. Nej, jeg vil have over det. Og støtter, kom herud af det. Og her. Sådan. Det er godt ind. Så hold kontakt. Ind med ben og blive ved det. Og videre. Sådan. Videre. Sådan. Op og sæt. Det var du. Op og sæt. Lige deroppe. Super. Op og sæt. Lige der. Perfekt. Bare roen. Læg den op. Lidt voldsommere. Jeg føler mig som dværg. Sådan, jeg hopper til, hold kontakt. Lad den byde lidt op. Hold kontakt, ja. Nu dør vi igen. Ja, rigtigt. Super. Jeg tænker bare på det. Så er der lige over. Super, perfekt. Op og sæt.